Hej sammen og velkommen til den her video. Den her video bliver en What I Wear in a Week Winter Edition, da vi simpelthen befinder os i starten af januar lige nu, og jeg har fået rigtig mange efterspørgsler på Instagram fra alle søde jer, som har spurgt, om jeg ikke vil lave noget tøjinspiration til de her kolde tider, og det vil jeg selvfølgelig rigtig, rigtig gerne. Fredag den 5. januar, og klokken er 10:45. Jeg skal møde på mit arbejde her om kvarter, så jeg tænker, at jeg lige vil vise jer dagens outfit, og så vil jeg til at cykle derhen. Så det her er mit outfit i dag, og først og fremmest så har jeg den her blå skjorte på fra Ganni. Under skjorten har jeg den her sådan bomulds langærmede trøje på, som er for noget, der hedder Levitte Room. Så er den her mega cute nye glasperle halskæde på fra Naked. Så har jeg de her cargo bukser på, som er fra Magasin. Jeg synes, de sidder virkelig godt, fordi de er sådan lavtaljede, og så er de sådan brede, men uden at være for brede. Og jeg har lidt tænkt at tage mine moonboots på i dag, så dem vil jeg lige finde frem. Og jeg kan tage min JJXX hvide sådan cropped puffer på, som jeg har set nogle gange før. Så that's the outfit, og nu må jeg hellere skynde mig hen på mit arbejde. Så, mine venner, nu er jeg lige kommet hjem fra arbejde, og klokken er 4. Jeg sidder lige og laver færdig på et nyhedsbrev, og det ser sådan her ud. Det er mega hyggeligt at bare sidde og lave. Her med team, der skal jeg hjem til min veninde Kajsa, fordi vi skal holde hyggeaften i aften. Vi har aftalt at tage forbi det kinesiske supermarked, som ligger i Kødbyen. Senere i aften skal vi så i biografen og se Nattevagten 2. Planen er også, at jeg sover hos Kajsa, fordi at i morgen klokken 9, der skal vi på loppemarked. Og det er mega spændende, fordi min veninde Laura, som har startet et loppemarked, som hedder Falconer Vintage Market, og det har sådan debut i morgen, så der skal jeg hen og støtte op omkring det, og det bliver mega fedt. Altså, jeg elsker jo loppemarkeder, og jeg er seriøst på loppemarkedet nærmest hver weekend. Det eneste minus er, at det bliver minus 8 grader i morgen. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal overleve det. Så det er status lige nu, og jeg vil lige få gjort det arbejde færdigt, og så tage hjem til Kajsa. Så er jeg kommet hjem til Kajsa. Nu skal vi faktisk ned i et kinesisk supermarked, som ligger i Kødbyen, fordi at vi gerne vil lave ramen og dumplings. Ikke? Jo, det vil vi gerne. Og det her, det er vores bjerg af tøj, som skal med på loppemarkedet i morgen. Og det er faktisk ret cute, fordi både mine veninder Mathilde og Maria har købt en stand, min lille søster og hendes veninder har købt en stand, og Louise kommer også. Så det bliver kæmpe meetup. Og der er så mange spændende ting. Vi har ikke fundet nogen opskrift at følge, men vi tager den sådan lidt på gefylen. Så nu skal vi shoppe. Så er vi lige kommet hjem fra det kinesiske supermarked, og nu vil vi lave et lille haul, fordi vi har købt mange spændende ting. Kajsa har købt en svamp. Ja, vi laver en suppe, hvor vi starter med at svitse hvidløg og løg og den her ingefær, som vi har købt. Og den ser meget funny ud, men jeg tror, at det er godt, for det er sådan lidt the real deal. Så ja, kokosmælk, bambusskud. Så i stedet for at købe nudler og bouillon og det ene, det andet tredje, så har vi købt de her, så bliver det lige lidt nemmere. Og så har vi købt de her mochi-kager. Ej, dem havde jeg helt glemt. Jeg har smagt mochi-is, og det kan ikke anbefales. Jeg har set de her kager på TikTok en milliard gange, og det smager sikkert også virkelig dårligt, men vi er nødt til at prøve. Men de ser lidt sjove ud. Ej. Ja, lad være med at gøre det. Så kan vi fylde det her. Wow. Så er vi kommet til Palads, og vi skal til at blande slik. Så skal vi se Nattevagten 2. Har som sagt hørt, at den skulle være utrolig uhyggelig, og jeg er så dårlig til uhyggelige film. Kajsa er lidt bedre til det, siger hun. Blander vi sammen? Så troede jeg, at vi skulle. Sej, så kan du det bare selv. Jeg kan mærke, at vi skal lige tale om den her off-camera.
Så har vi lige været ind og se filmen, og vi har meget blandede følelser omkring den. Ja. Vi missede sådan 25% af filmen, fordi vi sad gemte vores hoveder i trøjerne. Den var ret nøjeren på sådan nogle mærkelige tidspunkter. Altså, den var meget splatter. Ja, der var rigtig meget blod. Der var ikke så meget krimi. Der var plot twist, det siger jeg bare. Så nu går vi bare hjem, og jeg tror ikke, der kommer til at ske ret meget mere i dag. Så jeg vil sige godnat, og vi ses i morgen til loppen. Godnat. Godmorgen, vlog. Ej, min stemme. Lige nu er klokken 8:05, og nu skal vi til ned på Årsa og have en lille bolle med ost og en kaffe latte. Så jeg tænkte, at jeg lige ville vise det psyko-varme outfit, jeg er på. Først og fremmest, ikke? Der har jeg taget ski-underbukser på, og så har jeg mine de her low-waist jeans på fra Monkey. Så har jeg den her grå zip-up-striktrøje på, som var fra Naked. Og den ser bare sådan her ud og er virkelig skøn. Og så har jeg den her Moncler-vest på. Og så skal jeg også have min 66 North-jakke på og mine moon boots. Og så håber vi, at vi kan klare kulden. Vil du være slave? Okay. Så. Jeg har jeans på fra Koss. Og sådan nogle lange støvler, også fra Koss. Med lange strømper. That's a vibe. Den her jakke er fra Oversquare. Og denne her er fra Arket. Mm. Og endnu en højhalset her fra Baron Ferdgang, tror jeg. Altså hver gang man tror, vi ikke kan flere lag på, ja, så kommer der lige så til. Så kommer der ikke til lag. Altså, hvor ekstremt det her er. Kæmpe vest. Og så den her kæmpe jakke. Hold da op. Ej. Shit. Så det er outfittet, og nu må vi hellere ned og få noget morgenmad. Fuck, fuck, fuck. Cute. Og nu lægger vi kameraet væk igen, fordi det her er fucking tungt. Tak til det menneske, der efterlod en indkøbskurv på vores vej. Så er vi kommet. Og gæt, hvem vores nabobod er. Det er sgu Madsen. Hej. Vlogger du? Ja. Nå, nu kommer der mennesker, så nu må jeg heller. Oh. Hun selv er løs derovre. Laura griner. Det her er Laura. Som er det er jo den helt store meetup i dag. Yes. Altså, jeg har lige tabt mit kamera, ja, men der skete ikke noget. Men nu er mig og min lille søster gået i dagkagehuset for at hente forsyninger. Det er ret hyggeligt, fordi Anna har også en stand med hendes veninder. Jeg har købt et par super fede sneakers til 370 kr, og jeg har solgt for ca. 600. Så vi er plus nu. Og jeg har fået en gratis nordik. Let's go. Let's go. Let's go. Så kom Anton med moralsk opbakning. Ja, men det er fordi, at jeg sidder bare lige, og vi fører en samtale, og lige pludselig hiver du det der. Og jeg er syg, jeg skal slet ikke være her. Prøv at se de her sko, jeg har købt. De er fucking friske. Status er, vi overlever. Klokken er 13:05, og vi har stået her nu i 3 timer, og det har været mega nice. Jeg har købt den her. Det er en vintage bag fra Amsterdam, og jeg fik den til 75 kr. Fald på nær marked. Find det her. Jeg skulle gå i hul i, hva'? Altså, jeg har købt meget mere, end jeg burde i dag. I dag er det mandag den 8. januar, og klokken er 2:15. Jeg stod op klokken 10 og lavede en kop kaffe og spiste morgenmad. Og så har jeg set Forsidefruerne, Boligkøb i Blinde, Masterchef, alle de helt gode DR1-programmer. I dag er mine planer, at jeg først og fremmest skal filme det her What I Wear in a Week-klip. Og så skal jeg lave det her review af Bark DNA, som er et hudpleje-brand, som har været så sød at sende mig nogle produkter, som jeg skal teste i dag. Efter jeg har gjort mig klar og testet de her produkter, så skal jeg ned og sende nogle pakker, fordi jeg har solgt lidt tøj. Bagefter skal jeg ned i Kinesi K og hente noget tøj. Og så kl. 16, så skal jeg til et fucking spændende møde, men det kan jeg desværre ikke fortælle jer så meget om endnu, men det kommer snart. Jeg skal nok lade være med at gå og holde hemmeligt. Og så i aften tror jeg måske, at jeg skal lave aftensmad sammen med mine roomies. Så det er dagens planer. Derudover så fik jeg jo ikke filmet i går, altså søndag, men det er simpelthen fordi, at der ikke var noget at filme. Så den her video bliver en What I Wear in a Week minus søndag. Sådan er det.
Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil til at gøre mig klar nu og få testet de her mega spændende produkter. De har sendt mig den her pose med lidt forskellige produkter i. Jeg blev ægte glad, da de skrev til mig på Instagram, fordi at jeg har set så mange reklamer selv for de her produkter, både på TikTok og på Instagram. Og jeg synes, det lyder virkelig spændende med de her produkter, som jo er hudplejeprodukter, men som virker lidt ligesom sådan makeup og giver det her sådan no makeup makeup look. Først og fremmest så har de sendt den her Hero Cream, som jeg tror mange af jer har hørt om før. Det er sådan deres mest kendte produkt, og det er en fugtighedscreme, som sådan farvekorrigerer ens hud. Det vil sige, hvis man har render eller rød plamage eller sådan noget, så skulle den rigtig gerne sådan udjævne det. Dernæst så har de sendt deres Bark DNA Brow Gel, som egentlig bare er en clear brow gel. Der står på deres hjemmeside, at det her produkt har vundet årets styling gel ved Danish Beauty Award 2023. Så den bliver også virkelig spændende at prøve. Dernæst har de sendt de her cleaning pads, som ser sådan her ud. Som jeg forstår det, så er det nogle vatrondeller, som er sådan pre-soaked i sådan nogle forskellige vitaminer. Så skal man bruge en vatrondel om dagen, og så giver man sin hud et vitaminboost, som får huden til at se ung og frisk ud. Ej, det er så fucking godt. Så ser de sådan her ud. Men det var simpelthen alle de produkter, som Bark DNA har sendt til mig. Og jeg tænker, at jeg lige vil starte med at prøve de her cleaning pads. De dufter sindssygt godt. Altså, jeg elsker jo sådan noget her. Ideen om at give min hud en hel masse vitaminer, og at den bliver sådan glowy og sådan noget. Det næste, jeg vil teste, er den berømte Hero Cream. Ej, okay, man kan godt se sådan der. Det er lidt sjovt, fordi da jeg lige pumpede den ud på min hånd, så var cremen gennemsigtig, men nu kan jeg da godt se, at sådan, der kommer noget farve på min hud. Ej, jeg kan seriøst sagtens se forskellen. Jeg er helt overrasket over, hvordan sådan rødmen rundt om min næse er forsvundet. Ej, I love it. Jeg kan allerede mærke, at jeg kommer til at blive fucking glad for den her. Det næste, jeg vil teste, er deres Brow Styling Gel. Voila! Den føles faktisk virkelig sådan fin at have på, og ikke sådan sticky, som jeg føler, at mange af mine tidligere brow gels har føltes. Jeg kan godt mærke lidt, jeg har den på, men sådan, det er slet ikke på den der ubehagelige, ligemagtige måde. Det føles faktisk rigtig fint. Jeg er virkelig overrasket over, sådan, hvor gode de her produkter er. Jeg tænker i hvert fald helt sikkert, at det her kommer til at blive en del af min faste morgenrutine. Jeg vil anbefale jer alle sammen at prøve det af. Så det var alt for det her review af Bark DNA, og jeg tænker også, at jeg er færdig med at gøre mig klar. Så i stedet synes jeg, at vi skal til at finde mig et outfit og få dagen skudt i gang. Meget kold. Så efter en mindre tøjkrise er jeg kommet frem til dagens outfit, og det ser sådan her ud. Først og fremmest så har jeg de her brune fløjelsbukser på fra Naked. De er sådan lavtaljede og har vige ben. Så er den her baby tee på fra Zara, og jeg har den faktisk i en størrelse large. Jeg synes, de fitter sådan ret småt. Dertil har jeg den her nylon vest på, som jeg fandt i en vintage butik, som hedder Palette 26. Og endnu en gang, så har jeg mine moon boots på. Så vi kører sådan lidt i de neutrale farver i dag. Og jeg kan sætte den her mørkebrune Moncler-jakke på, fordi jeg tænker, at det matcher meget godt til de mørkebrune bukser. Og sidst men ikke mindst, så har jeg taget min brune Bottega-taske på. Så det her er dagens outfit, og jeg synes faktisk, det er meget cute. Men nu er klokken faktisk ved at være 15, og jeg skal lige ned med nogle pakker, og så skal jeg hen til møde, som starter kl. 16. Så jeg skal tage ud af døren nu, og så ses vi egentlig bare igen lidt senere. Så har jeg været til møde i 2,5 timer, og er lige gået i Netto for at handle til steak sandwich, som min roomies og jeg skal lave her til aften. Og så kom der lige en og surprisede mig i Netto. Han kunne simpelthen spotte mig ude på gaden af. Og det var et mega spændende møde. Der sker snart ting, det siger jeg bare til jer. Jeg glæder mig til at fortælle jer omkring det. Der sker snart ting. Der sker snart ting. Nej. Hvad er det for? Ej, den er lige stå. Den... Altså, den er tilbage. Nej, jeg mener det faktisk. Hvad mener jeg du? Jeg slukker den nu. Jeg mener, man skal med det. Du har helt styr på det der. Er du ked af det? Sandwichbrød, okse, bearnaise, bløde løg. Hygge i dag i Villa Villa Kula. Det er grovt. Uff. Lad være! Jeg har lige lagt det der længe. Ned. Ned. Uff. Så nu er min plan egentlig bare at ligge med på et værelse og begynde at redigere på den her video. Så ja, der sker egentlig ikke så meget med i aften. Vi ses bare igen i morgen. Mona,
alle sammen. Lige nu er klokken 7:20, og jeg stod op her for en halv time siden. Jeg har lige spist noget jordbær-yoghurt til morgenmad, og bare lige sådan gjort mig klar og fundet mit outfit. Jeg skal være henne på min praktikplads, som ligger på Nørrebro her om 40 minutter, så jeg skal faktisk tage hjemmefra her om 10 minutters tid. Så det her er mit outfit i dag, og det er sådan rimelig basic, men for at være helt ærlig, så er det alt for tidligt, til jeg kan være super kreativ lige nu, føler jeg. Først og fremmest så har jeg sådan en her baby tee på fra Zara. Udover den, så har jeg den her mørkebrune vintage cardigan på, som jeg købte i en vintage butik i Bruxelles. Dertil har jeg de her low-waist jeans på fra Monki. Og afslutningsvis så har jeg min yndlings loafers på. Jeg ved ikke, om det ser tydeligt på kameraet, men de er i sådan en virkelig fin bordeaux-rød farve. Og det var faktisk også nogle, som jeg købte i Bruxelles. De kostede seriøst sådan noget 350 kroner. Af jakke har jeg bare tænkt mig at tage den samme, som jeg havde på i går. Dertil tænker jeg at tage den her virkelig cute vintage hat på, som jeg købte på Veras loppemarked her for nogle uger siden. Den er 100% for stor til mit hoved, men jeg synes bare, at den er så sød, at sådan, jeg bruger den alligevel. Butikketaske, fordi den matcher meget godt ind i det brune tema, vi kører. Så det her er dagens outfit, som minder en my om det fra i går, men hvad pokker. Altså, at den her hat ikke det sødeste, I har set? Så er vi lige nede og handle ind til frokost. Mig og Pernille, min medpraktikant. Vi har sidste dag på praktikforløbet i morgen, og så har vi været her i 10 uger. Så det var sidste tur ned at handle, og det er da sådan lidt sørgmodigt, synes jeg. Så lige nu er klokken 5:30, og jeg kom hjem fra praktik her for 5 minutter siden. Og jeg skal faktisk allerede til at sidde igen, fordi at nu skal jeg hjem til Louise. Louise og jeg skal nemlig lave nogle forberedelser til sådan det næste møde, vi skal have i forhold til det her projekt, som jeg fortalte om i går. Det er nemlig et projekt, som hende og jeg har sammen. Så nu skal jeg bare hjem til hende og hygge og lave nogle meget spændende forberedelser. Hello! Så vi skulle hjem hos Madsen. Massen her. Og vi skal lige til at lave noget pasta bolognese. Mm. Ej, det er den gode. Ja, den køber jeg også altid. Carl Emil ringer. Ja, hallo. Hvad så? Jeg er hjemme hos Louise. Sushi? Ej, hvorhenne? Seriøst? Sygt. Den invitation har jeg aldrig fået før i mit liv. Okay, hvor tit sker det, at ens roomie ringer til en og spørger, om man vil til kæmpe gratis sushi-middag hos vores naboer? Aldrig. Det sker nu, og så kan jeg ikke. Det må blive et andet liv. Nå. Men vi er i hvert fald til at lave aftensmad nu, og bare hygge. Ja. Hvad er det? Jo, vi har været. Sauce. Jeg har også en motorik, jeg laver. Så. Simpelthen. Giant portion, det her. Well done. Well done. Er vi tilfredse? Godt stærkt udfra. Man dinner. Man dinner. Sammen. Altså jeg føler, at jeg bliver kvalt i den her. Lige nu er klokken 8:15, og jeg står op her klokken 8 og lige gjorde mig klar og spiser morgenmad. Og her om 10 minutter, så skal jeg ud af døren, fordi jeg skal hen på min praktikplads og have sidste dag. Jeg føler, det er helt skørt, at de her 10 uger er gået så stærkt. Og i eftermiddag, der skal jeg også noget andet virkelig spændende. Jeg skal nemlig til Pink Party, aka Mean Girls premiere. Så det er ikke helt tilfældigt, at today's outfit is pink. Så det her er dagens outfit, og der stod specifikt i invitationen, at man skulle have noget pink på. Jeg har næsten ikke noget pink tøj, men jeg har heldigvis den her sådan pink tracktop. Så først og fremmest har den her tracktop på, som er vintage. Jeg fandt den på Veras loppemarked. Under den så har jeg den her Zara baby tee på. Min jeans er fra Naked, og mit bælte er også fra Naked. Men det er fra en virkelig gammel kollektion, så det kan desværre ikke købes længere. Så det er dagens outfit, og nu vil jeg tage cykle hen på praktikpladsen. Så vi har jo sidste dag her på praktikken, og Pernille har været sådan en god medpraktikant. Hun lige har købt en gave til vores chefer. Så den skal vi til at give nu. Og vi har også lige fået afskedsgaver af dem. Og vi har fået en Camomeo face mist og de her skønne sokker, som er lavet i 100% cashmere. Så
Så lige nu er klokken 4:20, og her om 10 minutter skal jeg mødes med Louise nede ved eventet. Jeg fik fri fra praktik her for en time siden, så nu er jeg bare lige været hjemme og lige hurtigt skifte. Jeg tog den der pink zip-up trøje af, for jeg synes, det blev lidt meget med pink og med rød, og jeg ved ikke hvad. Så jeg bare lige taget en hvid striktrøje på i stedet, og så gik det op for mig, at jeg havde glemt at vise, hvilket overtøj jeg havde på i morges, fordi det gik lidt stærkt, når jeg kom ud af døren. Så det vil jeg lige vise jer nu. Først og fremmest så har jeg min elskede Alexander Wang kasket på. Så er den her babe jakke på, som jo egentlig bare passer ret godt til aftens tema. Og sidst men ikke mindst, så har jeg de her Bordeaux loafers på. Så vi kører lidt mere et Bordeaux-rødt tema end et pink tema. Men ja, ja, ikke? Bedre end ingenting. Så nu vil jeg gå hen til eventet, og vi ses bare derhenne. Så når man kommer direkte til tiden. Hej. That's so fetch. That's so fetch. Det er simpelthen anden gang i den her vlog, at jeg er i palads. Nå! Fordi jeg filmede også i fredags, hvor jeg var inde med Kajsa og se Nattevagten. Og nu er jeg sammen med Lou inde og se Mean Girls. Mm-hmm. By the way, vil I også se mit outfit? Ja! Ja, det er jo en what I wear in a week. Så jeg har den her tube top på i den her koralfarve, den er fra Naked. Og så har jeg mine mega seje hvide baggy bukser på fra Carhartt, og det er i modellen W Brandon Pant. Så har jeg min lange coat her, som også er fra Naked. Kommerstøvler, som er fra Jodys. Og den her taske, den er vintage. Købt på loppemarked. Faldt på den her marked. Yeah. Det var et godt outfit. Outfit of the day. Kæmpe meget velkommen. Vi hos Lyko er meget stolte og beæret over at få lov til at hoste den her gallapremiere. Så er de stolte. Ja. Godmorgen alle sammen. Lige nu er klokken 10:09, og jeg stod op her for en time siden. I dag der skal jeg simpelthen have lavet tatoveringer med min lillesøster, så det bliver spændende og lidt nøje. Men jeg har faktisk en tid her om en halv time, så jeg tænker, at jeg lige lynhurtigt viser jer mit outfit, og så ud af døren. Først og fremmest har jeg sådan den her blonde trøje på under min skjorte, som er fra Envy. Så har jeg den her skjorte på fra COS, mine yndlingsjeans fra Monkey. Vejret ser ret fint ud udenfor, men jeg kunne godt forestille mig, at det var virkelig koldt. Så for at være på den sikre side, så har jeg også den her Stone cardigan på. Jeg er faktisk virkelig glad for den her cardigan, for jeg synes bare, at den sidder sådan meget pænt ind til kroppen. Den er oversized, men ikke virkelig oversized. Af jakke, der tager jeg min 66 North jakke på. Og sidst men ikke mindst, så tager jeg min vintage Miu Miu crossover taske på. Så. Så Anne, hun skal have lavet en tatovering på anklen, hvor der står amorta, ja. Amorta, altså kærlighed. Og så skal hun lave en spine tattoo, det vil sige sådan ned ad ryggen, hvor der står collect memorable moments. Så pænt. Jeg skal have lavet en tatovering på mine ringefinger, og så skal jeg også have lavet nogle tatoveringer på fødderne. Jeg skal have skrevet Solrun Maria, som er min mormors navn. Jeg er lidt så højhjælp på til at vurdere, hvor stor tatoveringen skal være, og sådan, hvor den skal placeres og sådan noget. Senere, og klokken er lidt i 6. Jeg fik lavet den her på min ringefinger, som egentlig bare ligner en lille ring. Så fik jeg jo lavet en tatovering på hver fod. Så på den her står der Solrund, og på den her står der Maria. Så det er de tatoveringer, som jeg har fået, og jeg er meget tilfreds med dem. Men jeg skal jo som sagt hjem til min veninde Olivia her om en time. Så det her er aftens outfit, og nu tænker jeg lige, at jeg vil gå ud og krølle mit hår og gøre mig klar, og så er det ellers bare afsted mod Amager. Jeg har aldrig prøvet at være med på sådan noget her før. Så nu er jeg kommet hjem til Olli og er sammen med Katrine og Olli og Selma. Vi laver noget pasta, chorizo og pastabrødsdej. Ja, det ser faktisk imponerende lækkert ud. Ja. Food friends, good times. Filmer jeg nu? Ja.
Wow. Altså. Og lige kan du lave en status? Status er, jeg har fået den her fra mit arbejde. Den smager virkelig dårligt, så nu har vi lige blandet den op. Og det smager faktisk meget godt. Hun har synes ikke noget, jeg kan sætte mit kamera på. Ej, jeg ved ikke, hvordan den er. Hvad for dine forældre har den selv? Ja, og det er bare lige stort. Hvis I vidste, hvordan vi stod lige nu. Nej. Jo. Nu skal vi til privatfest. Kæmpe. Vi taler 100 plus mennesker. Vi skal hjem til Selmas kæreste nu og bare hygge. Ja. Og hvis du bruger på vej, så er det.